Miriam? Hvem er det? Hvem er det, der er inde på iPad'en? Masur. Ja. Miriam, hvad vil du gerne lave på iPad'en? Masur. Vil du gerne spille? Ja. Hvad vil du spille? Og op. Miriam, prøv at se. Kig ind i iPad'en. Kan Miriam se sur ud? Jamen, det er dygtigt. Kan Miriam se glad ud? Kan Miriam se fræk ud? Fjollet ud? Miriam, kan du danse Gangnam Style? Ja, Miriam er dygtig. Miriam er dygtig. Ja, vi har lige set billeder, ikke også, Miriam? Ja. Hvem var på billederne? Mig. Miriam, ja. Mor. Og mor. Hvad med Olle? Far. Ollefar, ja. Mor. Og oldemor. Mor. Hvor bliver hun af, hende oldemor? Skal vi se billedet igen med oldemor? Far. Og et med far. Hov, Miriam. Så putter du lige hånden. Miriam kan godt lide at spille iPad, ikke også? Ja. Ja, du elsker det. Skal vi Der mor. Der var mor også derinde nu? Ja. Kukuk. Miriam og mor er inde på iPad'en. Kukuk. Skal vi lege Tittebø? Hvor Miriam og mor er henne? Tittebø. Hvor Miriam og mor er henne? Tittebø. Hvor Miriam og mor er henne? Tittebø. Miriam, du kan også godt lide at lege fangeleg med Naomi, ikke også? Ja. Så fanger dig og Naomi og Samuel hinanden. La. Ja, så siger I la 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 la. Og så skal Naomi fange dig. La. La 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 la. Naomi fanger Miriam. Miriam, i dag har du været ude og gå en tur sammen med Karin hen i vuggestuen. Hvad var det, du lavede hen i vuggestuen? Det er Slog du dig? Ja. Ja. Du var også oppe og prøve noget, som kunne sige gyng. Ja, så gik du over noget vand for at komme hen til gyngerne. Wow. Og så var det hen på hundebanen. Det er rigtigt. Wow. Ja, hvor hen til hundebanen, så var det nemlig lige, du skulle hen, ikke også? Det er mor. Mor kysse Miriam. Mor, den der. Ja, mor er også derinde. Mor. Skal mor gå af? Sådan. Hvad har vi? Vi har lige været nede med blomster til oldemor. Og så fik Miriam noget at spise, ikke også? Ja. Så fik du et pølsehorn. Ja. Hvor skal du hen, Miriam? Ja. Nå, du skal have noget at drikke? Ja. Ja.